sjovt, at vi er to. Det er som det har været i lang tid. Der er ikke, der er ikke rigtig noget nyt. Det har været sådan lidt, så gik det ikke så godt, og så gik det godt. Ja, ja. Nu er vi der, hvor det ikke går så godt. Det har det været noget tid. Okay, nå. Så, det var det. Desværre. Men du er ellers klar til at blive far igen? Ja. Altid. Det er jo ikke unge, der er noget galt med, kan man sige. Nej, det er det. Glæder du dig? Helt vildt. Ja, okay. Ja, selvfølgelig gør det. Og hvad med at få en lille dreng igen? Hvordan bliver det? Det bliver vidunderligt. Det gør det. Nu må vi se, hvor meget jeg kommer til at være der, men ja, selvfølgelig. Men du vil vel gerne være der? Selvfølgelig vil jeg det. Alt hvad jeg kan. Nej, det kan jeg godt. Så du godt lide, jeg har også min store med i aften, ikke? Ja, det kan jeg se. Hvordan har han det med at skulle være storebror? Ja, men jeg tror, han har det meget godt. Han var lige lidt urolig til at starte med. Jeg ved ikke, om det var en titel, han følte, der blev Europa. Så han er jo stadigvæk kong prins, ikke? Kommer der bare en lille en. Ja, det er også det. Han har jo været en ene hane, skulle til at sige. Men det kommer til at gå fint. Ja. Altså, han har været over det der med at være husets lille prins. Ja. Det er sådan, når der kommer undersåtter, så bliver man en husslave. Så skal man jo hjælpe til med alle mulige ting. Ja, han kan vel hjælpe med at passe? Det kan han godt, ja. Det gør han så faktisk udmærket til. Men han er travlt. Han er gang i alle sine egne ting. Og hvad har du ellers gang i? Jamen, jeg sidder bare ude i øvelokaler og leger rockmusikere det meste af tiden. Jeg er jo gammel bassist. Og jeg sidder og lavet 5 sange, som vi arbejder meget på. Og jeg synes, det er skide spændende. Ikke at jeg har nogle store forventninger med det, men jeg kan godt lide processen i at sidde og lave musik. Spændende. Tak skal du have. God aften. Så tak.